Jeg er Pierre Bourdieu. Jeg er en fransk sociolog, der blev født i 1930, og jeg har lavet nogle analyser af samfundets indretning og menneskene, der lever og handler i det. Mennesker i samfundet i dag har nogle forskellige kapitaler. Det kan både være penge, økonomisk kapital, deres dannelse og uddannelse, det er deres kulturel kapital, og en social kapital, som siger noget om deres sociale færdigheder, hvor mange venner de har og sådan noget. I dag lever vi i et fællessamfund, et samfund, der er delt op i religiøse felter og politiske felter og kulturelle, kunstneriske felter. Og i de felter er der forskellige doxa. Doxa er et begreb, jeg har lavet for at kunne lave nogle værdisæt, en definition af nogle værdisæt og nogle normer i de forskellige felter. Jeg kan ikke så godt lide medier. Jeg synes, at journalistik er blevet for sensationspræget og handler mere om personer end om handlinger. Specielle vigtige politiske emner bliver glemt til fordel for sensationsprægede nyheder. Derfor har jeg lavet 5 nyhedskriterier. Og de kriterier er væsentlighed. Nyheden skal være væsentlig for de mennesker, der hører den. Og konflikt. Der skal være en eller anden problemstilling, som folk kan identificere sig med. Og det leder mig til det næste kriterie, der hedder identifikation. At man skal kunne reflektere over nyheden. Man skal identificere sig med den. Og relevans. Det skal være en relevant nyhed for dig, for det er en god nyhed. Og det sidste nyhedskriterie er sensation. Der skal være noget spændende. Det skal ikke bare være trivielt. Det var alt for nu. Hej hej!